Yes, så nu har vi fået åbnet vores Tech Connect op. Den kan vi se, den ligger herude på forsiden lige her. Så nu har vi fået åbnet Tech Connect op. Så når vi kommer ind på Tech Connect, så skal vi tilslutte. Så nu er vi ved at tilslutte. Så pause bare lige. Så kan vi se her, nu er den kommet ind til, at vi kan trykke tilslut her. Så nu tilslutter vi traktoren her. Der kan man så finde stillenummer og se, at det passer. Og det ved vi, det gør. Nu er vi kommet ind på vores på traktoren her. Logget ind på en online på Tech Connect. Så nu kan vi trykke ned under vores... Vi skal ind og kalibrere, så vi trykker ind under vores fejlfindingoplysninger. Og så trykker vi start. Så vil den lige load her også igen. Så kan vi se, så er den færdig med at load. Og så kan vi se, at det er den her traktor. Så trykker vi ind under start fejlfinding. Og den tænker lige lidt. Så har vi fået lukket vores fejlfindingsmenu op, hvor vi kan se, at man kan en helvedes masse ting herude. Men nu skal vi under kalibrering. Så skal vi under vores transmission, da det er den, vi vil have kalibreret i dag. Så kan vi se, at vi har vores CVT-kalibrering. Så har vi koblingspedalkalibrering. P2, den skal vi ikke lige bekymre os om. Og P2, og P2, og P2. Og hastigheden skal vi heller ikke bekymre os om. Så vi har vores PowerShell-kalibrering. Kalibrering af hoved- og områdegear. Og så kan vi også tage vores CVT-kalibrering. Men vi starter med vores kalibrering af hoved- og områdegear. Så den trykker vi ind på. Så starter vi. Så står der engine is running. Så vi sætter den til at køre. Så skal vores håndtag herovre, det skal stå i P. Så det trykker vi lige ud. Sikrer os det er P. Så trykker vi start. Så kan vi se, så er den ved at kalibrere, og så kan vi se ned i skærmen her, at den kører mellem vores gear, mens den kalibrerer. Så nu kan vi se her, nu er vores hovedgear kalibreret, og vores områdegear kalibreret, og der står OK ved dem begge to. Efter vi har kalibreret vores main og range gear her, så kan vi gå ind under vores kalibrering igen. Kalibrering. Så går vi under vores transmission igen. Så kan vi prøve og kalibrere vores PowerShell kalibrering. Så der trykker vi ind, og så skal vi lige være sikre på, at disse krav de er opfyldt. Når disse krav bliver opfyldt, så kan vi så starte vores kalibrering. Så nu vil vi lige få varmet olien op. Nu er vi lige ved at varme vores transmissionsolie op til mellem 40 og 60 grader, som vi kan se i vores kalibrering. Og transmissionsolien, det er den her i midten, der er på 37 grader lige nu. Så vi har sat den til at køre. Og så har vi, så brøler vi lige olieolien over bagved os. Sådan at det hele bliver varmet op på en gang. Så har vi lige sat den olien, og så kører vi lige med fjernudtag. Sådan den bliver mellem 40 og 60. Det er vi lige ved at vente på. Så nu kan vi se her nede på vores terminal, at vi har varmet vores olie op til 46 grader. Det er det første punkt, og vi har kalibreret main og range gear. Så skal vi engine running, det er den her, den skal være i neutral stilling. Nu kan vi lige sætte den i P først. Og så kan vi sætte den i neutral. Så nu kan vi se over i skærmen, den står i neutral. 4 ved det off, den står her knappen, det er slået fra. Så har vi vores aircondition slået fra, det har vi gjort. Rear front P2, der er ingen af P2'erne der kører, det er også slået fra. Working hydraulic is off, den slukker vi lige her. Sådan, så er den slukket. Og headlights off, og de skulle gerne være slukket, tror jeg. Men vores lys slukket, og working lights i headlights, det er slukket. Og så til slut, så skal man flytte sit greb til, P. Så nu starter vi vores kalibrering. Start. Så kan vi
se her, når vi kalibrerer, at så den. Før der kørte vi i tomgangskørsel, men nu er den hævet vores omdrejninger til ca. 1460-1500 omdrejninger deromkring. Så nu kan vi se her, at der står kalibrering er afsluttet, den er udført. For satan. Zoomer lige lidt ud igen. Sådan. Vi kan se her, at vores kalibrering den er afsluttet. Det står hernede i bunden, så skal vi move for shuttle-greb til P, så det trækker vi ud, sætter i P. Og så skulle kalibreringen gerne være udført. Og den har ikke meldt nogen fejl, den vil skrive nok, hvis der er en fejl, og det har den ikke gjort. Så det er fint. Og når vi har kalibreret, så kan vi se her på vores forskellige F og R, frem og bak. Der har den skrevet OK ved dem alle sammen, det vil sige, at den har ikke meldt nogen fejl under kalibreringen. Så det vil sige, at kalibreringen den er bare tip-top. Så tager vi lige vores CVT-kalibrering her til sidst. Den trykker vi lige ind under der. Der kan vi se main range gears calibrate, det har vi gjort. Power shuttle i P, det er nu engine running. Allow the engine and transmission to warm up to a normal. Ja, vi har varmet den op på forhånd, så vi siger start. Så nu kan vi lige se, nu kommer det der frem i skærmen, mens den er i gang med at kalibrere, og så vil den nok ligge og skifte lidt mellem gearne muligvis. Og nu kan vi så se, at vores kalibrering den er udført på sådan. Vores kalibrering er afsluttet, og det er udført, og den har ikke meldt nogen fejl på kalibreringen, så det er bare så fint. Her til sidst så vil vi lige kalibrere vores koblingspedal, så vi kan se her, at traktoren skal stå, og den kan rulle frem og tilbage, og sådan noget. Det er ikke så galt i vores tilfælde, den klodser op. Og så at der ikke kommer folk til skade og sådan noget. Så vi kan se kravene hernede, det er at main range gear kalibreret, det har vi gjort. Transmission oil temperature must be mellem 40 og 60, det har vi gjort, det kan vi se her, stadigvæk. Engine running, shuttle level neutral, det sætter vi lige i. Den er i neutral nu. Air condition off, vi slukker air condition. Fuel træk, det er slået fra. Så har vi vores front and rear P2 og hydraulik, det er slukket stadigvæk. Og lamperen. Og så skal vi sætte den til P til slut i kalibrering. Så nu starter vi vores kalibrering. Så kan vi se, at nu vores kalibrering er afsluttet. Så flytter vi vores håndtag i P. Og så kan vi se, at her med alle de ting, vi har kalibreret, vores koblingspedal, starttryk i frembak og sådan, der er OK ved alle sammen. Det vil sige, at de er bare totalt i orden. Og så lige her til sidst, så vil vi lige vise, hvordan vi kommer ind på menuen, så vi kan se vores midtertemperatur, som er vores transmissionstemperatur. Og det gør vi ved, at vi trykker lige ud her på startskærmen igen. Så kan vi se, at vi starter sådan her, så bladrer vi lige over på bagenden af traktoren, og så trykker vi lige op på hjertet heroppe. Så kommer vores temperatur frem.